Já, nú talaðu dansku. Skilið eftir hérna, býta. Skulum aðeins, hérna ég að hringja í eitthvað hótel sem heitir Hotel Absalon sem Helgólfslandskæð sem þarna hjarta borgarinnar, nokkura mínútna göngufélag frá aðaljábrautastöðinni, Tivoli og Strikinu som Hotel Absalon, goddag. Ja, goddag. Jeg vil have en rum. Ja, du får lige bookingen. Ja. Geði samband við bókun. Já. Skildi það sko. Þetta var mjög flott. Já. Það var Já, maður verður að gera þetta alltaf leið sko. Já. Þetta eitthvað svona, þetta svona talmál eiginlega sem þú ert fann að tala. Já. Absalon selv booking, det er Tina. Ja, goddag. Jeg ville have en rum nu, og jeg kommer i næste uge. Ja. Ja. Hvornår? En morgen onsdag. Det vil sige... Onsdag næste uge. Det bliver den 11. Ja. Ja, hvor mange nætter skal du bruge? Vi vil være to. Ja. To personer. Ja. Og jeg var der en sidste uge. Du var der i sidste uge? Ja. Ja. Og det var dejligt. Ja, det er jo dejligt. Det er dejligt. Jeg går på Strøget og Tivoli. Undskyld. Ja, jeg var på Strøget og Tivoli og mange rådhuspladser. Ja. Men skal du bruge værelset for en nat? Ja. Det er for en nat, så det er afrejse den 12. Jeg har internet, ja. Ja. Jeg prøver lige at se. Og det var dejligt, og jeg har en bil, som jeg kører om, og der ser den lille havfrue. Den lille havfrue. Ja. Ja. Det er meget dejligt. Dejligt, og lige er glad. Hvad var? Lige er glad i Danmark. Ja. Ja. Hvad er dit efternavn? Prøv lige at se, om jeg kan finde dig inde i systemet. Næste uge. Jamen, dit efternavn. Efternavn? Ja. Så prøv lige at se, om jeg kan finde dig inde i... Ja. Ja. Det er, min efternavn er Gnar. Og det er G-N-A-R-R. G-N-A-R-R. Ja. Ja. Fornavn? Fuld navn Jon Gnar. Jon. Altså J-O? J-O-N. J-O-N. Ja. Så jeg var der sidste uge, og jeg vil være næste uge. Ja. And og det var fra den 11. august. Ja, det er onsdag, og jeg vil være der, og drikke sødmælk, og det er godt. Men skal det være et værelse med bad og toilet, eller skal det være uden bad og toilet? Ja, jeg vil... Altså, vi har to forskellige slags værelser. Ja, okay. Vi har nogle, hvor der er bad og toilet ude på gangen, og så har vi nogle, hvor det er inde på værelset. Ja, det er dejligt. Det er dejligt, og jeg vil have en en værelse, og det er godt. Men du vil have et, altså... Du vil gerne have et, hvor der er bad og toilet inde på værelset. En pølse? Du vil gerne have et værelse, hvor der er bad og toilet inde på værelset. Ja, toilet. Ja, det skal være inde på værelset. Ja, inde på. Ja, det er godt. Så vi snakker sammen, og har dejligt manden. Og tak skal du have. Ja,
jeg skal lige sige, at værelset Ja, det er så er godt. garanteret til klokken 4 på ankomstdatoen. Ja, Eller det på ankomstdatoen. Det vil sige, hvis I kommer senere end klokken 4, ja. så skal rummet garanteres med et kreditkort. Klokken 4 med mit kreditkort. Ja, Ja, hvis I kommer efter klokken 4. Ja, tak. Okay, Ja, okay. godt. Ja, tschüss.